Hej så alle sammen. I dag så skal vi reagere på T. Hansens fyrværkerikatalog fra sidste år. Jeg glæder mig rigtig spændt på det nye katalog, som kommer i år. Se hvad der kommer i stedet for de store nye batterier. Hvis vi starter ud med at kigge på de 20% før jul, synes jeg er meget dejligt, til Hansen gør hvert år. Man kunne jo håbe, at Harald Nyborg også begynder lidt på det, men altså, ja. Hvis vi kigger på de første sider her, så synes jeg det eneste spændende her, det er de her ørken her. De er virkelig nogle vilde batterier, altså kæmpe spredning. Meget krudt du får for penge, når du får endda 2 styks. Så det er jo dejligt, at man også kan få et ekstra batteri for kun 1 krone. Alt andet, ja, hvis man er sådan en familie, hvor det kun skal være til lidt mindreårige, så synes jeg Måneskin, det er okay. Det er ikke det vildeste, men til den pris plus de 20%, det gør sgu ikke noget. Røgsky, ikke noget specielt, men det er faktisk et meget fint romerlys batteri. Det sidste jeg lige vil snakke om, det er plasmabomberør. Det er nok nogle af de pæneste 30 mm bomberør, synes jeg. Kommer vi ind på næste side. Tyfon sortiment her. Tja, det er fint nok. Jeg kan sgu ikke huske, hvor meget tidevand det koster. Jeg kan heller ikke huske skypumpe, men man får det til de 120 kroner med de 20% der. Så det kan sgu godt betale sig. Skypumpe er et meget fint batteri. Tidevand er også en rigtig fin en. Månesortiment. Får du 23 raketter. Jeg mener det er 290 kroner med de 20%. Ja, der er ikke så meget at sige til det. Billigt. Du får 23 raketter. Hvis vi tænker på, at du får det hele her for 290, så skal man tænke på, at det her stjerneregnsortiment med de 10 kugleraketter koster 249 i sig selv. Så det er en meget fin pris. Cumulus 2 tidevand. Der er mange der vil med Cumulus, men jeg vil synes det er lidt dyrt. Så det er nok ikke noget jeg vil købe. Klokken 24 sortiment. Nej, det synes jeg sgu man skal holde så langt væk fra, så vil jeg hellere købe noget andet i Harald Nyborg, eller mix noget sammen selv, finde på et eller andet. Kuglelyn. Altså det er en mega fed raket, men jeg synes sgu at spredningen på den er blevet lidt mærkelig, så ja, altså hvis spredningen er der i år, så er det en fin pris, synes jeg. Snusnuk er også en rigtig fin klokken 12 raket. Jeg er nok bare nøjes med en enkelt en, men altså, når man tænker på, at de næsten er max loaded med de 75, jeg tror det er 72 gram de har per styk, så det er okay, men jeg har nok ikke købt det. Det andet her til 300, det er sgu også lidt for dyrt. Du får ikke nogen bomberør med, det er romerlys det hele. Får du lidt heksehyl, det er okay til børn, så det er et okay juniorsortiment. Bomberør og Thundershots 499, alt for dyrt. Synes jeg du skal købe det for sig selv, det hele. Og det samme med det her. Det er også en fin pris, hvis man køber det før jul, så det er okay. Nu det her fra sidste år, Outlet med de lidt større batterier. Jeg nåede selv at købe Torden, Trykbølge og Horisont. Det er også nogle mega pæne batterier, vil jeg sige. Eller Torden er okay, men altså til den pris der er det et fantastisk batteri. Afgrunden, det er sgu også synd, at den skal væk. Torpedo, irriterende batteri, synes jeg. Og jeg forstår slet ikke, at den skal væk, fordi at det på ingen måde er et compound batteri, eller har over 500 gram. Nej, jeg har 216 gram, så det giver ikke nogen mening.
Det kan være, at de får noget nyt i stedet for. Ja, hvad er der at sige her? Jo, skypumpe koster 169 i sig selv, så tyfonsortiment med en tidevand er billigere end at købe skypumpe for sig selv. Så det vil jeg sige, at man skal købe, hvis man gerne vil have fat på et skypumpe. Alle de andre har vi snakket om. Havgrus, jordskæl, krystal, der er nok købt hver sortiment. Det kan nok bedre betale sig og lidt billigere. Det er det her jeg snakker om. Jordskæl, havgrus og skypumpe. Så vil jeg nok hellere købe det her til de 290 kroner før jul. Så ja. Barken, sgu ikke noget specielt. Igen, til de mindreårige, så er det fint nok alligevel lidt stort fyrværkeri til de små børn, så generelt er det bare ikke det fedeste. Isbjerg. Alt for dyrt, synes jeg. 299. Kan du få noget bedre hos World of Fireworks eller Harald Nyborg for den sags skyld. Men igen, det er aldrig til at vide med de nye ting, der kommer. Om det stiger, eller om det bare falder i pris, eller om det holder sig i samme prisklasse. Det må vi jo så se. Ørken. Mega fedt batteri, men igen, så tag 2 for 399 plus de 20%, så fantastisk batteri. Det kan jeg godt anbefale. Kontinent sortiment havde jeg også sidste år. Jeg synes faktisk det er okay. Nogen vil mene det er lidt dyrt. Det synes jeg så på ingen måde det er. Man skal tænke på at det er meget dyrere hvis man køber det for sig selv. Og igen, Cumulus, mega fedt batteri. Lidt for dyrt, synes jeg. Ja, hvis man så skulle have Cumulus, kunne man lige så godt tage det her Storm sortiment lige ved siden af. Så det er okay. Brav, så jeg kan udtale mig helt. Jeg har ikke set så mange videoer med det. Jeg kan ikke huske, hvordan den ser ud. Men umiddelbart så synes jeg sgu, det er lidt dyrt. Men alligevel så får du 900 gram. Så ja, der er ikke så meget at sige til det. Okay. Til gengæld har vi himmelsortiment her. Havde jeg sidste år for at prøve Supernova. Men også fordi du får igen Isbjerg Cumulus som alt. Ikke store batterier, men det er ikke sådan nogle små batterier som Savanne her lige ved siden af. Så det synes jeg er et fint køb, hvis man køber det før jul. Horisont sortiment. Ja, lidt for dyrt, vil jeg synes, til den pris der. Så er jeg nok gået over til det her sortiment. Og Lyn, det er sgu alt for dyrt, hvad du får til pengene. Jeg ved godt, du får de 100 skud, men det er sgu ikke det der. Du får også kun 480 gram krudt i, så, og det er 20 mm rør, så det synes jeg ikke, man skal købe. Yin og Yang. Synes det er et fedt batteri, men desværre så bliver man snydt. Man tænker, at man får 450 skud. Ja. Jeg ved ikke, om det er 70 eller 50% af skuddene, der kun er romerlys, så det kunne godt have betalt sig, hvis det var en lille smule billigere. Men til den pris, der er det sgu alt for dyrt, selv med de 20%. Og det samme vil jeg synes med den kinesiske mur, det er et ganske fint batteri, det er slet ikke det. Men ja, det er fint, hvis man køber det før jul. Men så er jeg nok gået hen til det her Ming Compound sortiment. Dragen har jeg ikke prøvet, men jeg har ønsket mig den i lang tid. Så ja, det er et mega fedt batteri, synes jeg. Og halvmånen, ja, det er sgu ikke det fedeste compound, men jeg synes, man skal købe de her to. Det synes jeg godt kan betale sig, hvis man køber det før jul. Ja, og igen, du får jo det her stjerneregn sortiment, hadesortiment og en pakke ekvator med i månesortiment, raketsortimentet. Så lad være med at købe det her for sig selv. Køb månesortimentet i stedet for. T. Hansen har igen nogle rigtig fine klokken 12 batterier. Eller raketter. Og igen Kuglelyn. For dyrt i sig selv, synes jeg. Så kan man lige så godt tage de 10 stykker til, ja, hvad det er,
340 kroner med de 20% eller sådan noget. Og himmel. Hvad jeg har set på til Hansens videoer, skulle det være et meget fint. Men jeg synes sgu også, det er for dyrt. Jeg synes generelt, deres klokken 12 raket er lidt for dyr for sig selv. Jeg skulle nok ikke give 149, selv med de 20% for en enkelt raket. Så vil jeg hellere købe sortimentet med raketter. Så har vi alt muligt andet. Kæmpe luftbombesortiment. Ja, hvis du køber det før jul, så synes jeg det er fint. Og det samme med månesortiment. Det er nok et af de bedste raketsortimenter man kan få, synes jeg. Alt andet er lidt for dyrt. Fata Morgana. Populære bomberør, synes jeg. Synes også, de er sgu fine nok. Men igen, så havde jeg nok købt Symphony fra Harald Nyborg til de 99 kroner. Og Plasma, ja. Nogen vil mene, det er lidt for dyrt, men det er altså også nogle rigtig fine bomberør, skal man huske på, med 50 gram, som er max loaded, så dem kan man godt købe før jul, så det er sgu fint. Thundershot er det. Den er sgu også købt i Harald Nyborg. Aldrig i mit liv vil jeg give 500 kroner for 6 fontæner, selv med de 20%. Det er sgu lidt for dyrt. Den eneste fede fontæne herinde, det er Vulkan. Ellers så er alt andet bare pjat. Kommer vi til de lidt mindre ting. Jeg synes, hvis man skal have et juniorsortiment, så køb det helt klart det til Hansen. Det her med 200 dele til de 290 kroner. Det er ganske fint, når du får 200 til. Heksehyl 30 kroner. Jeg synes det er lidt for dyrt. Og det koster det samme over i Harald Nyborg. Men der er andre steder, hvor de er billige. Alt andet synes jeg sgu også er lidt for dyrt, eller også er det bare noget, jeg ikke interesserer mig så meget i. Så ja, det er jo så til Hansens katalog. Vi har den 4. november lige nu, så der går sgu ikke særlig lang tid, før der kommer andre kataloger ud, tænker jeg, for i år. Ellers da så ses vi til en anden video. Husk at like og subscribe. Vi ses næste video.